Vi er taget herude på Ørstedskolen for at interviewe forskellige aldersgrupper om deres oplevelser med at blive talt grimt til. Hvordan føles det? Ikke godt. Jeg bliver meget sur og lidt ked af det. Det var ydmygende og ubehageligt, og jeg blev meget påvirket af det. Er der noget, vi kan gøre for at stoppe det? Ja, man kan prøve at behandle andre, som man selv vil behandles. Jeg synes, man selv skal tænke sig godt om, før man taler. Og så konfrontere dem, der taler grimt til dig. Man kan sige det til en voksen, eller man kan sige stop. Så husk, tal til andre, som du selv vil tales til.